Hej venner. Den her video her, det er tre øvelser med fokus på at ramme skulderen. Men det der er i det twist her, det er at det er tre øvelser, som jeg er rimelig sikker på, du ikke kender til i forvejen. Det der er, når vi snakker om at træne vores skulder, det er at vi arbejder med vores bagskulder, vores sideskulder og vores forskulder. Og det her, det bliver henholdsvis tre øvelser, hvor at der er en øvelse til bagskulder, en øvelse til sideskulder og en øvelse til forskulder. Tag den med her. Okay venner, den første øvelse, den hedder Seated Front Raise Over Extensions. Det er altså en øvelse, der går ind og rammer vores forskulder. Og vi kommer til at køre den i kablet hernede. Det der er uhyre vigtigt ved den øvelse her, det er at have fokus på at have en mind-to-muscle connection. Så lad være med bare at køre den hurtigt op og hurtigt ned. Det du kommer til at se, jeg gør i udførelsen, det er at køre i et normalt tempo opad, køre den hele vejen op, og så i den excentriske del, det er den, hvor jeg fører vægten nedad, der holder jeg igen, så jeg holder stress i strukturen. Prøv at se her. Som jeg også kan se, så kører jeg det, der hedder et reverse grip, altså jeg holder omvendt her med grebet, og det er med fokus på at kan strække, eller trække stangen så langt op som overhovedet. Den næste øvelse, vi skal til, det er til vores sideskulder. Og når vi rammer og træner vores sideskulder, så er det også den, der giver os den her definition af at få den her runde skulderform. Og jeg ved, hvad end man er mand eller kvinde, så et par flotte runde skuldre, det hører sig altid hjemme. Den her øvelse her, den kører vi i kablet. Og det er ligesom en side lateral. Det er bare en side lateral overhead, hvor vi i stedet for bare at køre den her vej op, så er vores udgangsposition faktisk her, og så kører den op over hovedet. Men jeg viser jer den her. Den tredje og den sidste øvelse til at vinde, det er barbell face pulls. Så her går vi altså ind og rammer vores bagskulder. Jeg kommer til at køre den herover. I ser, jeg allerede stikker det op her med en vægt. Og så kommer jeg til at køre den som en chest support øvelse. Det vil sige, at jeg ligger ned, og det gør, at jeg ikke skaber nogen momentum. At min krop den er fastlåst, og jeg kan fokusere på kun at få ramt min bagskulder. I selve udførelsen, når jeg kører den herover, så er jeg fokus på at trække stangen lidt opad mod min pande. For netop at komme ind og ramme min bagskulder her. Men tag så øvelsen. Kør den nu. Det var de tre skulderøvelser, jeg havde for jer i dag derude, venner. Hvis I kan lide videoen, hvis I ønsker flere af de her forskellige træningsvideoer, hvor der kommer nogle nye øvelser, så hit et like, og del meget gerne videoen med jeres venner og jeres familie, så de også kan få gavn af de her træningsvideoer. Tak fordi I så med.